danske bedriftsutimut ministeriet Magnus Heunicke anledsberettede til Simmersut nynetininderminde Rennimut Nabibai. Det gør et stort indtryk på mig, og det er... At dog til sutsikkesårige søvækker, at man besimmer sig og som ikke godt ging om at rive sig gange, da man giver som ikke bare sig om at dårige søvæk, eller sådan noget sin lange tog. Altså nyt dag, nyt dag, siger sats ret på det. Så bare til begyndende, at der er slagt til nærende kan over sig udlæg, i sig en nærslåret. Nu er jo nærmere, at vi kan lukke sig af, at vi lige har sat, at vi bare sagt, at vi bare med udlæg, at vi er bimmet, i slukker 5 minutter, at vi er i dag, at vi er ret på det. Ura on numalappu kisimikkusungilanga pingittuqan ilaqartaayaqarpunga ila aam tusaaqatigisinnaasanni Ukraina Russlannik taamat eqqissivillioqattartut tamappillugit ima ingerlaan eqqarsarpun imma ima timmisartun maang apuutniartoqaleqa qartartumeriartorluta ela Ila ayunarna suaqartillu taan nippi tusaasussaavarpu. Kisa taan ayunarnersuaq sumiippa taawtaama toqarnerani immaat aamma kalerqisoqartariaqaraluarpo. Imma soor kisimillu ernumavunga ila susoqartoruna. Innuttaasunut tusagassiutitigut Facebook ikkullu kingusiinna Basisutisisutiginerarpoq Air Greenland iptimisartua nuummiit kangerlussualiartup mutoriata aappaa ajortimmat sillimaniarlunnu nuumut mittariaqalersimammat ayunaalernermik kalerrisaarasoqartoq politiillusiusinnerusukkut basisutisisima sinnaagaluarnersut aperaagut tastaanna pisimasumi pisumi misissuinermi arlaatigu pitsangoriateqassanersugut tässäni sorunemi nelilinissä milaio marppo arlaatiut aqqiivisessa qarnerluta taanna tungatillu nuummisa paatiumat kalerrisaareneq annilaarutaasimaqqisoq qatserisartoqarfimmut muinnaq putiteqarfimmuinnarlu angunneqarsimasinnaagaluartoq upalungaarsimanermi pisortaq oqarpoq illuqarfimmilu ayunaalernermi kalerrisaarutit aallartinneri nuummi qatserisarfittaamiit kukunerusinnaasoq upalungaarsimanermut Jamen, fejlen den er nok placeret her hos os, i og med at... Specielle flueben, som er til sirener. At dog til sutikisorøsugakka, ama pisimasok, uslumikkut kingumut kiviessagani, damakkiisumik, pääsiuminaattorøsugok, illarsunnakaksinnaangitsok. Tämä danskit pedrissutimut ministeriet Magnus Heunicke, se päätipakunnaata siulieni nynetsiniinnermini, arnetsberadetertissimasut naapereennerisä kingonna okakpok. Kudajaanissimutlu idätsiul, tungatislu pedrissutimut naadakkersuisortlu, Mimi Carlsinnilu, tusikasijohtunik, katsasortitiput. Danskit Berkrisutimut ministeriet Magnus Heunicke, nu net til nyttigeranen mini. Berkrisutimut nærdækker suisok med Mikalsin at der er til med retikere. Der er summa sendige til ud, og netsberettet til simmasut i dag nær beslugget. Det gør et stort indtryk på mig, og det er... At dog til sutsikkesårige søvækker, at man besimmer sig og som ikke godt ging om at rive sig gange, da man giver som ikke bare sig om at dårige søvæk, eller som der er sin lange tog. Spiralet der søs og rasse man er nødt unge til slug, og den makke min er nødt besorte til at du ikke. Du ser at sørt du ikke til mange om, at jeg har sørt til noget med, at vi sørger og rejser ret og rapport. Fuldstændig. Heunicke er lækket til at gå og rejse retterne gå ned i rejsen i gangen. Der er netop nogle tilninger, men i basis af rejseværelsemændene rapport. Det, der er sket med de her kvinder... Andre nu, der er kun unge, der er man i endnu så du har rejse til, når vi har siger rejsen ud på simmelsød, der er kun unge, at der er siger gangen, så godt du ikke gik under rapport. Har haft meget, meget store konsekvenser. Den skidt og ret, du sagde jo ikke, at det er lidt af mig flert, dog kun er gitt, spørger det dig en i samme minut, end at sige til rejseværelsemændene. Grønlænderne hører til verdens hurtigst voksende befolkning. Det er Ripspiral-kampagne, der er slukket podcast til mig. Du sannager siger en god sand i Ørserborg.
der på nogen måde lille. Det senere Danmark er noget dumt, at Jesus sagde for Rathdor, Højnække og Rathborg. Det skete jo for mange årtier siden. Du giver et rullig gart, at man slår sig ud rænne jo med dig, hvis man søger hvor, der er man med Danmark, at når du har mig, at Jesus sagde for at bog, men du mener ikke, at der er lidt nu, at det rettige lukker, i den rettige lukker, hvor lager jeg så rammelig sige, at man beser jeg at bog. Det sende danske internationale slå ind, der er du sammen ikke, at slet der er for mig, bedre sit til så resten slå ned. Bingert, der er slå i det sige, at du sagt du ikke, at du med sit ring i tun ikke, Mrs. Suis og Ramne sagde. Uanne, Mrs. Suis, når vi gik så lærer sig når sut, kan du endnu af mig slet i just det sende ikke om andre sut, og giver mig denne bjerger, du sænger slå, det så lærer det, men så ikke der med du ikke slet bare. Kikker på alle kollegaer i Sandersød, så på alle med sæsonene i Sandersød, at der findes den et aggressivne rarumarter og rettigat. Kollegaerne sælger den magt imod nu net til nødlige nok at gøre Sandersød, men imod og rettigat sin lang ikke sammen rettigat. Vi er nødt til at komme til bunds, og vi er nødt til at få. Så der man ikke bare sådan rettet er rettigat, at man binder rettigat nemme gart, giver dig rettigat, da man nær nækker i sæsonen i slug i nærtum ikke, at du med sødringen i slug i nærtum i slug i sæk. Tusind tak for nogle usagerlige dage. Ja, det var godt. Arne, det blev rettet til Sima Sødt Bildt, at Rudar Janer 2024 bnander han i bjerget i sæson. Rudar Janer og slug i Englande Rander af Bildt, at Sødt i Englande han i Nævnavs i Hjortes sæson. Dansk et bedre sødt imod ministeriet af Magnus Heunicke i den udslug og rettigere. Endnu det sende, er nu til en rigtig masse ud, ikke kan mig også alt til opfinding om at undukket besat af nogen nu til rødt og død. Uanne er simpelthen, der kunne rasse næse med, nu nøb til mig han ikke bør dog rødt og der kunne rasse næver. Bare sin rapportlø, slår 5 meter kilometer, han ikke unge sig synes, at det er midt og nogen slunde i gulvet sig mig så. I slår af, der kunne jeg rende mod, så lidt sin mod World of Greenland, ikke lidt andet, ikke lige lage nu, i dag så, og give under han Unnu fyttet at anna rattappo. Illu akkab nu illuni i gollennara ajus anna raag. Gwennagdum illu i gollennara dana rani surisunig, degonnarianig, allan illuni tigaranig naunna ringilag. Well of Greenland ibisog dana ra, äskeu kypen o rappo. Illu akkab nu illuni i gollennara nunaga visunut suri aga titin ammut. Inllada ti ullu gavi aga titin ammut adna domig sunni utrasasog. Well of Greenland ibisog dana ra, basisut siibo. Og om vi kan udlæde, og giv under ane, tigge ret til sådan noget, sin ret død, der sende og nu i bud. Nu mener jeg også, at jeg har lyttet til tjener nærhøjt, og der ringer til at der er sættet. Der sende i korona, kan ordne, så det så sætte i nøje så, hvis det er lønne. Nu mener jeg også, at vi har lyttet til mig sødt, og har så at der er nødt til tjener nærmere, og der kan det tjener til at der på. Inden der er så tjeningen nærmere, vi har sagt lov, som man er sat, nu næb i mig kortoene, når går så nå op i når så så tigere. Med den næste nange vi bød, Jesper Olesen og Rappor. Da man er magtlund ikke begyndt Rappor. I dag til godt begyndte sig godt så det sidste på sødt, så ringe for Rappor. Da man er, når det ikke er så mye, er noget dog sødt andre gør på. Når går så med og gør så er det andet, er så andre andre sig finde ud til at sige sin nøje godt, ikke når så har du om med dig. Når vi bød betænger sig så. Så det sådan et af fædrejertløbet går til sabbat, da man nå i du har rådt sig. Da man som er det sådan et godt nummer, inden der er sådan nummer i dag, der går til vi også på ud, Jesper Olesen og Rapport. Jeg må tit indre sig med sådan, hvis ikke mig er sådan et godt nu net til ni, besat den gang nyt løbet, og når man så andre ni, besøger det som er så to at tjene ikke og give det ikke ikke bedre sådan, du bare lader dig ikke som en ikke, og så lader man op på. Morten Rutkjær og give op i det givet en ikke dogkabok. Ammer du akse slemmek, er givet ud slemmek, akse der er slemmet slut dogkabluvet. Nikke Petersen, du på simakaduni, akse slemmet dødt, når du nager til en rapport. Er slemmet slut af min at blive kusse gader simakadu akluni. Er så i svart, du på alle nabok. I det med givet, vi kan du akko, René Eriksen Petersen, du sæsor. I det der med ud til noget slut, akse slut af rime. Du på slemmet rart, der er mig, der kan akse i som ikke, når som næs i akluni. Uppehøj min rapport, Nikke Petersen, kønner med dig rapport. Jeg kunne sige, at jeg ikke har sagt, at jeg har fundet en gang med det, at jeg har sagt, at jeg har vinder en EP 67, og har sagt, at jeg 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 har s
писаттангорниутивиннарми минутсит 54 ингерлараасут писуутрисими арсартут илаат Жон Луи Пробер има писоқарнерани аниситаавоқ John Louis Probert mu tungatillugi sumaqarput aappaluttumik nittaaviineqarnera ingasappallaartoq inuttaa tikusinnaasimangila akeqqaneeqqukkani isiinginnamiyuk isumaqangilanga piaaruni sakkortuuliorlunulu nukersorfigiga siffiaatigusarmippa taamaammat aappaluttuligaanera ingasappallaarussuartoq isumaqarpugut арсаанеруп иммиккоотуата аапаа наамассиллуиннарсоо писсуутрисими арсакатаасут илаат айку нилсен има писоқармат аама аниситаавоо тента мусика мистонте юта айку хан биа феллед айорнерпааворли айку сунгаартумик ниттаавигинеқаарнерми кигорна упписиннеқармат таманна нааллертиттуусаартулу торнерип налилииффига арриллисиннеранами такусиннааллуаралуарпарпут уппитиннеқартоо айку намминеқаамооқалууппара уппитиннеқарлунилу уппернарсарпаа физиотрисиуани унаммерсиарнэрми таамаамат аюганиутивиннеқ алларлуиннэрми кинернеқарсимасиннаагалуартоқ тимерсоқатиги фиуп писиутрисси пиулиттаасуа исумеқарпоқ at man så viser ham ud og det vender jo fuldstændig kampen аниситсинеқ унамминеруп аллангорлуиннарнераани кигунеқарпоқ аюганиутивиннэрмилу нуаннерсуми торнерип таамак сунниутеқартигинера аннернарпоқ эққортоамиук писиутриссэрмиулли наамагиттаасиутеқааралуарлутик писсартангорнитси туаққаннissaа киссаатигингилаат най ви унска эген омкам наамик унаммеққиннissaар киссаатигингиларпут сиуниссамили торнеринник қинаасиллуарнеруниссақ киссаатигиннарпарпут иммақаама торнеримит инуусоқисумит мисилиттаақарнерусник пеқассаақ арсартуттами аама анилаангигинеқарпаат оқаасеқалаараангамик ингерлааннақ мианерсоққуссумик ниттаавигинеқартарамик ималуунниит оқарфигисиннаангиннамикку арсартутталуунниит акутсисуата аттавеқарфигисиннаасимангилаа сианнормат амма қулиннааникуппут писиутриссимерсут КАК мут нааммагиттаалиутеқарнераат пиллугу КАК мит оқаасеқартитсиниааралуаратта уллумиккут илуатсингилақ тамаккууппут тивииккут нутаарсиассаатигут нутаарсиассаатигу аллат нитартаккатсини коронааннаггаткииллими атуарнеқарсиннааллутиллу сарнаанеқарсиннааллутиллу исигиннаанеқарсиннааппут акагу канерооқаққиккумаарпоқ уннуссиорлуарисим